Hej, jeg hedder Anne-Sophie, og jeg er formand for Demokratisk Forum. Vi er en gruppe af helt almindelige borgere, som gerne vil fremme det borgernære og direkte demokrati i Danmark. Vi mener, at der er brug for en forening, som forener borgerne i at kæmpe for alle borgers rettigheder. På tværs af politiske overbevisninger, sociale skel og forskellige interessegrupper. Derfor vil vi gerne give jer en platform, som I kan bruge til at bidrage til oplysning og dialog, og til at vi sammen kan holde magthaverne ansvarlige for deres handlinger. Vores mål er, at I har bedst muligt overblik over, hvem kandidaterne er, hvad de reelt står for, og hvem de arbejder for, når I står i stemmeboksen. Meld dig ind i Demokratisk Forum i dag og vær med til at gøre en forskel for demokratiet i Danmark. Jeg håber, vi ses derude.